Faldende ydeevne, ujævn motorgang og øget udstødningsemission medfører stadig højere værkstedsudgifter. Årsagerne er i stadig højere grad forurenede eller fastsiddende EGR-ventiler og tilstoppede komponenter i indsugnings- og udstødningssystemet. Tilbageførsel af udstødningsgas sikrer, at udstødningsgasserne ikke straks frigives til miljøet, men først får tilført frisk luft. Det nedbringer forureningstemperaturen og mindsker emissionen af NOx. Oliedampe, elektroniske forstyrrelser og slitage, men også uhensigtsmæssig kørsel bevirker, at der danner sig aflejringer og et sodlag på komponenterne. Det kan endda medføre driftsstop. Med den nye TuneUp X Foam-teknologi løser du problemet effektivt, bæredygtigt og billigt, uden at du skal investere i nye komponenter. I modsætning til gængse flydende rensemidler lægger skummet med de særlige rensesubstanser sig direkte på komponenten. Skummet femdobler sin volumen og løsner også genstridig forurening meget effektivt. Delene renses i løbet af 15-20 minutter og kan monteres igen. Ved hjælp af TuneUp EGR-trykbægerpistolen kan man også effektivt rense store komponenter, som f.eks. indsugningsmanifolden. Reparation, der bringer komponenterne tilbage til deres oprindelige tilstand og værdi, og en fordel for brugerens helbred. TuneUp X-Foam er vandbaseret og uden opløsningsmidler, N-hexanfri og ikke brændbar. Rensning i stedet for udskiftning. I over 40 år har TuneUp tilbudt innovative idéer til bæredygtig mobilitet. Professionelle brugere ved, at TuneUp virker.